Hej YouTube, og vi spiller, eller jeg skal til at spille en FIFA-kamp, og vi har hvem med? Hej. Ja, det skal nok blive en sjov kamp der. Ja, det bliver jo lækkert. Skal vi se, hvad min modstander bliver? Han er ikke så god vurdering, heller ikke så godt Holland. Fint nok, det er ligesom dit. Skal man godt sige. Ja, mit hold er heller ikke så godt endnu. Altså, han er ved at bygge et BBL-hold, og så mangler sådan 6 spillere. Ja. Så er jeg færdig med det. Og det er ikke så dyrt et hold faktisk. Han har fået det Krea, og hvem har Wayne i en pakke. Ja. Og så har vi ellers købt Alane og Valencia Og Tjeko. Og så har vi så tænkt os at købe Det sneer. og Anteri og Venton og det der, ja. Ja, det ved man. Man ved det. Kæft, jeg er elendig, jeg har ikke spillet Så har FIFA. han mange penge, men altså, det er jo fint nok, hvis holdet han får. Kæft, det er nemmere at spille her, end det er på din. Så er det sagt. Ja, Jeg skulle også været hjemme ved Borup lidt i dag, som hedder Magnus, men vi kalder ham Borup over, hvor vi bor. Ja, og hvis I hvem der er subscriber, så går lige og subscribe mig nu. Ja, jeg skal nok lægge link i hans kanal. Altså, I kan nok ikke trykke på det, men I skal bare søge. Ja. Hvis I ikke vidste det, så hedder han Magnus Rasmussen, hedder det. Magnus Mellerum Rasmussen. Ja. Og så kan I så finde mig, jeg har sådan et City-hold, halv City-hold. Som er mig og Magnus' yndlingshold er City. Ja, og Nej, tæt på. Ja, det er også min. Hvis der nu sidder nogle, altså der kommer snart squad-billeder ind på mit Ultimate Team, så... Ja, mig og vi har lavet en video i dag, og den er vist lagt ud, så... Ja, det skulle den gerne. Og det er jo sådan det der, det kan I gå ind og se, hvad den handler om. Ja, det er bare info. Og jeg har også lavet en turnering, men det kan I så også gå ind og se. Det hedder Turen, og så siger jeg Tak for frisparket. Frispark. Så skal jo ikke skydes. Var den overlægger? Eller var den stolpe? Nice. Det er godt, at man ikke kan høre dig så godt. Eller det er godt, at man ikke kan høre Borup så godt. Men... Ja, det er fint nok. Ej, nu gør vi jo mig identitet og udstyr. Okay. Ja, okay. Ja, nu skal vi ikke lige. Og vi bruger så et optagelsesprogram. Du kan finde ind på YouTube. Det er bare at trykke upload, og så kommer der sådan en optagelsesprogrammer. Ja. Det er faktisk ikke så svært. Du skal bare have et lidt godt facecam, før du kan. Eller det behøver du faktisk ikke engang. Men så bliver kvaliteten bare lidt bedre. Ja. Altså mine videoer er ikke så gode, fordi jeg har et stort lort fjernsyn. Det vil sige sådan, ja. Wow. Ja. Og det kan godt se ud, som om det lagger lidt. Det gør det egentlig faktisk ikke. Nej. Ikke her, men det kan godt være sådan... På videoen. Lidt nu. Ja, det er fordi, at nogle gange, hvis den er for langt væk, så kan den sådan ikke helt registrere det. Og det er faktisk ret svært med et lortehold, når man er vant til at være et meget sygt hold, kan man så bare sige. Ja, for jeg ville vælge at spille på min, så... Der var holdene så en del bedre, der har han Aguero og noget. Nej, der kommer et squad-billede lige om lidt, og så er så også lidt... Lige om lidt? Lige om lidt, ja. Lige om lidt. Ja, okay, der går nok også lige lidt tid, for den har ryget. Der er mål. Og så laver man drop like enough. Nå, nej. Og det var nær Valencia. Nice. En af vores nye spillere. Så mangler vi så også bare Diego, og han skal så også lige score. Og så Ramsey og så De Gea. Og la. Jamen der. Go for it. Han er vist ikke for god, ham her. Han har vist ikke spillet FIFA. Altså, jeg har spillet FIFA før, jeg har bare ikke sådan rigtig spillet Ultimate Team. Han spiller FIFA lidt hjemme med mig, så... Nej, jeg har sgu også spillet FIFA før det. Men det... Og hvor kan man spille mod elendig? Ham har jeg også en pisse elendig. Ham har også mit Ultimate Team. Ja, han er ret vild, kan vi så bare sige. Jeg synes, det er et rigtig godt køb. Gå ind og købe ham, hvis I mangler en god angriber. Og ved du hvad? Jeg fandt ham til 350. Nej, 400. Ja, det er 400 kroner. Det er bare lækkert. Det er en lækker pris, det der. Det var endda køb nu. Køb nu. Det tror jeg så ikke, I kan finde ham til med. Og jeg synes, I har fået FIFA ret meget op ved priserne. Fordi de går sgu ikke for noget. For du kan finde Aguero til 20.000. Ja. Og en Sanchez til 10.000 nok. Måske 15. Måske 9. Ja. Ja, de har jo fået det totalt op. Jamen ja, der kommer nok en ny FIFA-video. Jeg kan bare ikke lave nogen, når mine forældre de er hjemme.
Fordi at så larmer de, og så bliver der baggrundsstøj og alt det der pis. Og lad det være med at prøve at flette mig din hund. Det kan du nemlig ikke. Kæft, det var et elendigt skud, det der. Ja. Ej, det er også en bronzespiller. Ja, okay. Man kan ikke skyde med bronzespillere. Så fik han et gult kort. Drop like an earthquake. Og hvis der er videoen den lige pludselig stopper, så kommer der en part 2. Så er det fordi at der er i halvleg, så tror jeg vi laver sådan at vi lige laver en ny video, så de kommer vist næsten ud på samme tid, så I kan se den ene og så se den anden. Ja. Fordi at de kan kun optage 15 minutter med det her optagsprogram. I mindre vi når videoen. Det tager jo 3 minutter i alt sådan en kamp. Så vi lige har sagt lidt. Ja, men det kan jo, vi skal jo også lige snakke lidt i starten, så det kan jo være, at der ikke lige er... Kæft, ham han er da elendig. Altså ikke spilleren. Ham jeg kæmper mod, han er elendig. Det er nok ikke verdens bedste kvalitet, men det må jeg lige undskylde. Så er det, når man ikke optager ind på selve skærmen. Ja, jeg spiller jo på PlayStation. Det kan jeg måske også høre. Det var. Og det var vist en... Det kan også være, der kommer en morfar op, hvis der er nogen, der skriver, I gerne vil se det. Det er jeg for eksempel gerne se. Jeg vil gerne gå ind og se din kanal, hvis du subscriber mig. Det gør jeg jo allerede. Godt. Jeg har også en anden kanal, der I skal bare søge Lasse Nielsen, og jeg har 10 abonnenter nu, jeg har fået en mere. Så hvis der kommer en sub special op, hvis I abonnerer. Det er meget, det gør sådan, at du får en 10 tops. Altså, du har jo abonneret mig, din hund. Nå ja. Hvorfor laver du så ikke bare nye kanaler, så hvor jeg abonnerer mig? Altså, det er ikke sådan, vi laver nye kanaler, så jeg har ikke abonneret mig selv på den her kanal, jeg optager lige nu. You can do it. Og se den her vilde stikning. Og han har sgu et rigtig godt køb. Han er ret hurtig, og han kan sgu finde ud af at skyde, kan vi sige. Prøv at se. Okay, det er bedre så. Ja, det var lidt. Jeg tror måske, at jeg skal bruge lidt mere Valencia. Jeg har også bare så mange spillere, jeg bruger. Ja. Han har seriøst hele udskiftninger og staveprinten fyldt med dem. Yeah. Han er i gang med at lave... Nej, det kan I selv gå ind og se. Ja, det går ind og se. Hvis I vil se, hvad han er i gang med at lave på sin kanal, og det er ret spændende, synes jeg faktisk. Fordi meget dyrt også. Ja, ret dyrt, kan man sige. Det kommer nok sådan cirka til offside. Det kommer til at... Koster sådan cirka 200.000 nok. Måske ret meget. Ja, mere. Jamen, tror du ikke stadig mere? Jeg tror omkring 100k nok. Tror jeg ikke, du skal jo også have en starter og alt det der. Nej, det skal jeg sgu ikke. Okay, ej, det er meget mere. Du skal også have pille check. Han koster 2k. Ja, fuck det. Skive that shit. Whoop! Ej, der var gået. Hvad fanden sker der for det? Er det din første video på den her kanal her? Ja. Shit. Ja, og hvis vi kunne få 3 likes, 2 likes, så ville jeg fandme blive glad. Det er godt nok lidt lavt, men hvis vi nu så får dem, ikke? De 2 likes, så kommer der en video ud, hvor jeg spiller mere FIFA. Eller Warfare 3. Og hvis der så hvis der kommer 10 visninger, så laver jeg også en ny video. Og jeg vil gå ind og abonnere dig på den her kanal her. Nej, du har ikke abonneret mig på den her. Ja, du har taget. Et mål, Alana. Maveplasker. Undskyld, hvis jeg er lidt høj og bruger på, han er ret lav, men sådan er det bare lige. Jeg har mikrofon på. Ja. Og jeg er nogen, der vidste, nogen der sidder og undrer mig, hvorfor har jeg ikke mikrofon på? Fordi vi ikke har 2. Fordi vi ikke har 2? Ja, no shit. Og så er der også nogen, der har set en video, måske nogen af dem, der sidder med her, måske. Jeg har men jeg har også en mikrofon, som jeg skal prøve at få sætte til, men det er lidt svært. Du skal bare sætte din computer. Ja, men det er så lidt svært, fordi så... Det er jo ikke ret svært. Går den fuldstændig. Nå, okay, det kan jeg forstå. Men anyway... Hans computer er ikke særlig god, så... Min computer, den er faktisk meget dårlig, så jeg skal bare tage en ny en snart. Det skal jeg også. Så kan jeg begynde at optage på skærmen. Så køber jeg Fabs, og så kommer der måske noget Minecraft og CSGO og alt muligt ud. Når jeg har engang fået købt en stationær. Hvis I har et bærbart, køb en stationær. Sælg den og køb en stationær. Det er meget bedre. Jeg tror, at I går med min computer til 3.000.
I kan bare gå ind under nettet og købe Borbs computer. Ja, det er meget glad. Kun 3.000. Og hvis det er, så vil jeg gerne donere en stationær til mig, hvis I kan bruge det. Ja, jeg får nok sige, hvor han bor, så kan du komme ind og dræbe ham, når der er... Nu er... Ja. Ja, og det var vist den her video. Se part 2 efter jeg har set den her, for jeg håber. Og den er vist også med bord part 2, forhåbentlig. Ja. Ja, så vi ses. Hej, hej.